Er et asylcenter ligesom et fængsel? Nej, det er det ikke. Altså, der er ikke noget kriminelt ved at være asylansøger. Det er ikke forbudt at rejse ind i Danmark og søge asyl, så man har derfor heller ikke begået noget kriminelt. Så asylansøgere er i virkeligheden snarere asylansøgernes hjem. De må komme og gå, som de vil, men de skal selvfølgelig bo på asylcentret. Så det er ikke et fængsel, som vi tænker et fængsel, men jeg tror, for dem, der bor der, kan det måske opleves som et fængsel til tider. Men hvorfor skal man så bo i sådan en lejr eller et center, hvis det ikke er et fængsel? Jamen, det er den måde, som kan man sige, den danske stat og andre stater i Europa ligesom har valgt at organisere det på, ved at sige, at så længe man kun har søgt om asyl, men endnu ikke er blevet flygtning eller blevet sådan, jamen, så skal man ligesom bo på de her centre. Man må ikke bare, altså man må jo heller ikke arbejde, så man må ikke bare leje en lejlighed. Så det er ligesom det her sådan meget midlertidige liv, hvor man for en tid skal bo på centret og ligesom leve under sådan nogle institutionelle rammer. Er der så noget ved et asylcenter, som godt sådan kan minde lidt om et fængsel? Ja, det tror jeg. Altså, jeg tror på det menneskelige plan, så tror jeg, der kan være sådan en følelse af isolation, og på nogle af de store centre er der også sådan hegn rundt omkring, så de kan give den der fornemmelse af, at man er sådan en lille ø eller et lille fængsel midt i samfundet. Men der kan også rent juridisk være nogle ting, som har fængselslignende karakter. Man kan sige, at afviste asylansøgere i Danmark kan underlægges meldepligt, hvor de måske hver morgen eller et par gange om ugen skal melde over på politistationen og skrive under. De må ikke tage ophold andre steder, og endelig så er der også mulighed for at blive frihedsberøvet i et vaskeægte fængsel, selvom man ikke har begået noget kriminelt, selvom man stadigvæk bare er asylansøger, hvis politiet skønner, at det er nødvendigt. Så på den måde kan man sige, at selvom asylcentret på ingen måde er et fængsel, og at asylansøgere på ingen måde er kriminelle, så er der en gråzone i de regler, vi har lavet for asylansøgere, som til tider godt kan minde om fængsel.